En kæmpe robot til et tocifret millionbeløb skal effektivisere arbejdet på Scandibyg. Så robotten her bagved, den kommer til at samle rammerne og lægge gipsplader på og sømme gipsplader og skære ud for vinduer, døre osv. Scandibyg laver modulbyggeri af træ under tag. Der er jo kun fordele ved at bygge et hus under tag. Det giver sig selv, at vi udover at det er en langt mere bæredygtig måde at bygge tingene på, materialeleverandøren kommer direkte til vores hus, og de tager alt spild med retur, så er det klart, at alle de processer, som vi bruger, som vores produktionsmedarbejdere de bruger, det er jo gennemtænkte og standardiserede processer. Byggeri under tag forbedrer også arbejdsmiljø og sikkerhed, og i forhold til beton, stål og aluminium er træ både let, billigt og bæredygtigt. Først og fremmest er det et rigtig, rigtig godt produkt at bygge i, og det er et billigere produkt end dyrere alternative materialer. Selvom flere af processerne nu automatiseres, skal de 225 ansatte ikke frygte for deres job. Vi forventer ikke, at der er foretaget afskedigelser. Vi forventer at foretage knap så mange ansættelser, men vi forøger vores kapacitet betragteligt. Den principielle beslutning om at automatisere en række manuelle funktioner blev taget for snart 10 år siden, og så gik udviklingsarbejdet i gang. Desværre er det ikke sådan, at man kan købe sådan et anlæg her, fiks og færdig. Det er et anlæg, der er fuldstændig egenudviklet, selvfølgelig med vores gode underleverandører, men det er et produkt, som du ikke kan se andre steder i Danmark. Idéer til mindre forbedringer samles i en innovationsgruppe. Og vi sidder så og vurderer de forslag, som vi enten selv har på vores pipeline, vores huskeliste, men også forslag, som kommer fra produktionen eller for medarbejderne som sådan. Robotten står færdig i løbet af i år, selvom der stadig arbejdes på funktionerne. Der er konstant udvikling, og det bliver også udviklet på det, mens det bliver bygget.